Okay, så sidder vi her første uge om torsdagen, og i går var jeg til kursus om at lægge video ind, så jeg ville høre, hvad I talte om, mens at jeg var til kursus. Vi talte om rigtig mange ting, og vi talte om, at vores fokus måske skulle være, om hvordan man kunne arbejde danskfagligt med bloggen, og samtidig holde fokus på noget mediebevidsthed, sådan så at vi skal have noget med om, hvordan eleverne bevæger sig rundt på nettet og på bloggen, og hvad sker der, når man publicerer noget, hvem kan læse det i forhold til afsender og modtager, og vi har især været inde på procesorienteret skrivning med en feedback-funktion i bloggen, og så har vi været inde på børns sprog i bloggen også. Vi har ændret nogle ting inde på vores blog, så skynd jer ind og se det. Okay, Simon, har du nogle kommentarer? Ja, det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Okay. Det er meget dækkende, det Signe siger i forhold til vores problemstilling, tror jeg. Jeg vil ikke gentage hende. Okay. Men jeg er sikker på, at Julie Krabs har nogle kommentarer. Julie, hvad siger du til foredraget i går? Ikke Paradise Hotel, foredraget. Jeg siger meget, meget dygtig mand. Meget inspirerende mand. Og så siger jeg immersion, og så siger jeg oceansk evne. Og så siger jeg alt det samme, som Signe har sagt. Men samtidig så siger jeg også, som jeg også har skrevet på bloggen, mere indkredsning stadigvæk. Fordi til trods for, at vi mente, at vi blev mere skarpe i går, så synes jeg egentlig, da jeg kom hjem, så synes jeg stadig, at vi svæver lidt i vores fokus. Men det er jo ikke også igen noget, vi bare skal diskutere indkredsning. Så, men rigtig godt foredrag, ja. Godt. Og det var så alt her fra torsdag morgen.